Det kender jeg! Og det var belønningen for at vinde Københavnsmesterskaberne i pigtråd i 1964. Et instrumentalnummer, fordi det lavede man nemlig for singleplade dengang, der hedder Lillia Movie. Det starter stille og roligt, men så tager fanden med det. Det er sådan en tanke, jeg har tænkt. Ja, det var tænkt. Du har da ikke tænkt så meget, du. Ej, åbenbart. Her kommer et nummer fra vores seneste tilling. Et nummer, der hedder With a Girl Like You. I'm
66. Det var en herre, der hed Bent Fabricius Bjerre, som kom med det. Og udleverede til os at sige, at han havde fundet den i Tyskland. Så har jeg fortalt historien før? Ja, det er det. Okay, dem jeg ikke har fortalt det, de kommer med hjem. Så mange kan jeg sgu ikke gælde hjemme. Nå, Bent Fabricius han kom med den og sagde, drenge her, vi var jo flægtet stadigvæk. Her er dagen om at gå hjem og øve på det, det bliver en sikker hit. Så sagde vi mange tak. Vi var meget beæret over, at Bent Fabricius kom med det. Vi gik hjem og øver til 3 uger, så kom vi ind til ham igen. Og sagde, vi kan ikke få noget af det. Det går altså ikke. Kan I så komme hjem og øve, jeg sagde. Det gjorde vi, vi havde respekt. Så kom vi ind 14 dage efter i studiet, og den kom til at lyde sådan her. 2. Yeah.
det var dejligt at sang med. Det var praktisk. I kunne også huske det. Det var godt. Og altså, vi havde denne her, og så en anden en, som vi ikke har spillet endnu. Nej. Siger nej. Men det er rigtigt, vi har ikke spillet den, det er rigtigt. Så kom vi jo meget ud at rejse. Jeg har fået nogen fortalt nogen historier derfra. Vi var også... Nu ser jeg, hører dig griner. Hvad er du i dag, Ole? Vi var i Bremen. Der var vi en hel måned faktisk, hvor vi spillede på en natklub. Vi spillede 5 timer. Det var fandme lang tid, ikke? Men vi var knægte, så det gik. Om søndagen spillede vi 9 timer, der var matiné også. Der fik vi altså ryggrad, som man troede, det var løgn. Så mine forældre, de kom ned og besøgte os. De kom ned i Tavnussen. Var det 17 nem? Var det 17 nem? Nej, det var en 20'er. Nå, 20'er. En 20'er. Og Sølgaard. De kom ned og besøgte os en forlænget weekend. De havde lidt dansk mad med os, og vi sultede jo lidt. Og vi havde kun sådan nogle nylonskjorter, 2 af dem, som vi skyllede op hver aften. Så de tørrede det var 10 minutter. Og en minut, så var det tørre. Bum, så kunne vi tage på igen. Ja, vi var knækket, for det skulle ikke være for svært. Så kom min mor ned, fordi vi havde heller ikke så mange underbukser. Underhylder. Så siger min mor, hvorfor går ikke, der findes så det, der hedder engangstrusser. Nå, tænkte vi så. Ja. I skal bare gå ned på apoteket, siger hun. Så går du ned og købe 7 dernede, så har jeg til hele ugen. Det gjorde vi så om mandagen. Vi havde købt 7, så var der en, der købte 12. Så tænkte jeg, hvad fanden er det? Ja, det var ikke mig. Det var en af de andre. Det var en af de andre. Han er blevet en dag. Så spurgte jeg, ja, det er lige meget. Så spurgte jeg, hvorfor fanden skal du have 12? Så, jo, januar, februar, marts, april, maj, juni. Jamen, de kan jo holde længe, så. Ja, det var så min kære mor, der lærte os det tricks. Hun er det ikke mere, men... Nu kommer der et nummer, der hedder Do You Love Me? Nummer for vores seneste CD. You broke my heart. Cause I could dance. You didn't want me around. And now I'm back to lick your heart. And we be shaking down. We'll be right back.
her. Man får helt lyst til at danse, ikke? Vi skal have nummer, vi har, det er en, vi har lånt fra Everett Ross. Everett Ross, ja. Det er selv skrevet, faktisk, ja. Det er et nummer, der hedder Kathy is Clown. 2, 3, 4. Yeah.